Hvad er magt for noget? Hvor kommer magten fra? Og hvordan får magten lov til at blive ved med at være magt? Det er nogle af de spørgsmål, man kan stille sig, når man ser hen over det 20. århundredes industrielle USA. Stiller spørgsmålet om, hvordan kan det være, at nogen accepterer at blive ledet af nogle andre? Det er faktisk et paradoks, vi har at gøre med her i USA. På den ene side har vi en meget stærk. Tanke om frihed og lighed. At alle er lige over for hinanden. Det ligger helt tilbage i grundlæggelsen af det moderne USA. Men samtidig så ser vi, at den industri, der vokser frem, det samfund, der vokser frem i USA, er et industrisamfund, hvor der er en høj grad af forskel på dem, der leder og dem, der bliver ledt. Så hvordan kan den her magt fastholdes? Hvordan kan den blive gjort mere stabil? Det er et af de rigtig interessante spørgsmål, som mange sociologer har stillet sig gennem tiden. Og i den her forelæsning så vil jeg se på, hvad er det egentlig, der kan forklare, at der har været den her tilslutning, at man har lavet sig lede, at man har accepteret det her industrielle herredømme, som det hed i gamle dage i det 20. århundredes USA. Hvordan kan man sikre magten? Magten kan ikke bare være magt, den må sikres på en eller anden måde, også i industrien. Der er forskellige måder som kontrol eller samtykke er blevet opnået på. For det første gennem praksis, altså gennem en form for praksis i industrien. Og her er det for det ene altså simpel tvang og magtanvendelse, altså at nogen har tvunget nogle andre til at arbejde på nogle bestemte måder under nogle særlige forhold. Jo længere vi går tilbage i vores historie tilbage til slutningen af 1800-tallet, jo mere barske og hårde var forholdene i den amerikanske industri. Så altså simpel tvang er selvfølgelig en måde at bevare magten på inden for industrien. En anden er en ændring af arbejdspraksisen og arbejdsprocessen. Altså, at der er nogen, der så at sige, rober kontrollen over, hvordan der bliver arbejdet. Det er noget, man særligt gør omkring starten af det 20. århundrede, hvor at lederne i højere grad forsøger at erobre kontrollen over, hvordan arbejdet bliver ført på de amerikanske industrivirksomheder. Hvor de her egentlig først og fremmest handler om noget fysisk, omrokering af arbejdsprocesser eller decideret tvang, at det er på den måde, at kontrollen i industrien er blevet fastholdt, så er der selvfølgelig også et element mere. Nemlig legitimering. Hvordan sørger man for at begrunde en særlig form for praksis? Det er sådan med al form for magt, at den næsten bliver kaldet til at legitimere sig, at retfærdiggøre sig. Magt kan ikke bare være magt, men magt skal altid finde på et argument, hvorfor den er magt. Sådan har det været i moderne samfund, og sådan har det været meget ofte også før. Så på den ene side ser vi altså, at magt kan blive fastholdt på en fysisk måde, gennem måden som arbejdet bliver organiseret på, gennem decideret tvang, men på den anden side ser vi også, at magten bliver legitimeret. Den kalder på at blive begrundet. Så hvorfor er det så, at de mange vil blive ledt af de få? Traditionelt, når man ser hen over hele det 20. århundrede og ser på, hvordan den amerikanske ledelsestænkning har udviklet sig, så siger man faktisk, at den har sådan en form for progressiv udvikling. I den første fase, som går ind til slutningen af 1800-tallet, så var det først og fremmest tvang. Altså, langt hen ad vejen, var en af de magtformer, man anvendte. Decideret tvang. Decideret disciplin, måder hvorpå man kunne få folk til at gøre det, man ville have dem til. Altså var det en form for praksis, som var kendetegnet ved tvang, hård disciplin, trusler om vold. Vi ved som sagt, at industriens historie er en voldelig historie også i USA, og allerede her i starten kan vi, kan vi se det her i den her meget hårde industri. Og måden man begrundede det på tidligt var ved en form for social darwinisme. Ideen om survival of the fittest. Der er nogen, som kommer øh, ovenpå i samfundet, og nogen bliver i dets bund. Og det er sådan set godt nok på den måde, øh, sikrer naturen, at de stærkeste overlever. Så det var en meget hårdhændet retorik, kan man sige. Det var en meget hård retorik, som begrundede, hvorfor tvang og vold var i orden. Så sker der et skift fra omkring starten af det 20. århundrede, hvor det er en anden form for kontrol, en anden form for magt, der vokser frem. Ved scientific management, en tidlig klassisk ledelsesteori, kommer der sådan en form for rationalisering af arbejdsprocessen. Hvor man får sørget for, at det er lederen, der i høj grad bestemmer over, hvordan arbejdet bliver organiseret. Man strømligner produktionsprocessen, og her taler man virkelig om en ny form for adfærds. Regulering. Måden det bliver begrundet på er så en anden form for retorik eller ideologi, om man vil. En form for utilitarisme, der siger, at det her det system er i alles interesser. Det er både godt for arbejderen, og det er også godt for lederen. Og det er sådan et centralt element i den her form for rationel retorik, der dukker frem. En rationel retorik, der betoner, at vi kan lave nye systemer, vi kan rationalisere, og I kan få en, en egen nytte ud af det her nye system. Og derfor skal vi acceptere det industrielle herredømme, altså fordi at det er noget, som alle sammen, som individer, får allermest ud af, mest ud af den her systematisering af arbejdet. I en tredje fase sagde man oprindeligt, kommer der så noget andet frem? Man begynder at gå væk fra scientific management og hen til noget, der hedder human relations, fokuserer altså mere på de menneskelige relationer i industrien. Fokuserer på arbejdernes tanker og følelser på kommunikation og begynder mere at tale om ledelse, hvor man tidligere har talt om management. Vi ser en anden form for retorik eller ideologi, der vokser frem, netop noget omkring fællesskabet, fællesskabsfølelsen. Og det bliver en form for normativ retorik, der betoner, hvordan at den enkelte er en del af et større helhed, fællesskabet, og det er den form for retorik, som begrunder den magtform, som vi finder på det her tidspunkt. Som I kan se her, så er der grundlæggende to kontrolformer, to retorikformer i det moderne, industrialiserede USA. På den ene side den rationelle retorik, på den anden side den normative retorik. Det er nogle begreber, som man abstrakt kan, kan tale om, men jeg skal lige, se, jeg skal lige se på, hvad der gemmer sig indenunder dem. Den første tager altså afsæt i det rationelle individ, i individet, som har sin egen interesser. Og den anden tager afsæt i det emotionelle og sociale individ. Så der er nogle forskellige forestillinger om, hvad mennesket er for en størrelse. Den første fokuserer på, på egen nytte, og den anden fokuserer på fællesskabet. Når man tager en, ledelsesbog frem, også i dag, vil man meget tit kunne se, hvordan at den enten er rundet af den ene form for retorik, eller rundet af den anden form for retorik. Den første her foreslår tekniske løsninger til produktivitets- og effektivitetsforbedringer, hvor den anden mere fokuserer på de menneskelige relationer, fokuserer på at skabe Samhørighed igen, fællesskab, værdier, loyalitet insisterer på, at vi er del af et større hele, en større enhed, som arbejder fælles frem mod et fælles formål. Og hvor den første ser manageren som den her tekniker eller ingeniør, som kalkulerer øh, og rationaliserer ser organisationen som et system, der kan optimeres, så ser vi her lederen som en, der tager moralsk lederskab, er visionær går foran og tager sig af øh, arbejdernes følelser og sociale behov. Så det er næsten to forskellige verdener her, to forskellige måder at begrunde magten på og fastholde den på, som vi ser til forskellige tidspunkter. Indtil for omkring 20 år siden, der troede man faktisk, at man kunne fortælle den her historie på den måde, at først havde vi en magtform, der brede af decideret tvang. Så gik vi over til den her form for rationalisme, som handlede om egen nytte, om at optimere systemer, og så begyndte vi meget mere at fokusere på menneskers, medarbejderes tanker og følelser og behov. Men omkring 92 eller i 92 der kommer der en ny artikel på banen, som fuldstændig bryder med den her traditionelle historie. Det er en artikel, der er skrevet af to organisationsteoretikere, der hedder Stephen Barley og Gideon Kunda. Og det, som de siger, er faktisk, at i stedet for, at vi har en overgang fra tvang til normativ kontrol til rationel kontrol, så ser vi sådan en pendul bevægelse mellem rationel kontrol på den ene side og normativ kontrol på den anden side. Så vores samfund har ikke bevæget sig, det amerikanske samfund har ikke bevæget sig fra fra, at, øh, fra, fra, fra vold og tvang i industrien over til den her rationelle kontrol og så hen mod den normative kontrol, men bevæger sig mere frem og tilbage mellem den rationelle kontrol og den normative kontrol. Det som de gør opmærksom på, det er, at allerede fra omkring 1870 til 1900 var der en bevægelse, som hed Industriel Bedring, en normativ bevægelse, som fokuserede på fællesskabet. Man gik ind og sagde, at vores industri er præget af de her hårde konflikter, af denne her vold også, og vi må kunne gøre det på en anden måde. Så man begynder at lave forskellige velfærdsordninger til arbejdere. Man opretter hele fabriksbyer, hvor man tilbyder rekreation, hvor man tilbyder alt muligt, som ikke lige har noget med arbejdet at gøre, men som er nogle muligheder, man har, hvis man arbejder et sted. Man begynder at dele det økonomiske overskud på en mere lige måde. Man begynder så småt at interessere sig for, hvordan kan vi hjælpe med at give skole øh, til nogle af børnene ved de forældre der er ansat i industrien. Så der var sådan en voldsom bevægelse i USA som hed industriel bedring allerede på det her tidspunkt, som faktisk handlede om virksomheders sociale ansvar, som vi vil kalde det i dag. Så sker der et skifte hen imod scientific management, som handler om at man fokuserer på, hvordan kan man rationalisere og effektivisere arbejdet. Og hvor man siger, at hvis vi kan gøre det, så kan alle individer også blive mere rige. Så der er altså et skifte mod en rationel retorik. Igen kommer der en form for mæthedsfornemmelse, kunne man næsten sige, med det her system. Og der kommer en reaktion på scientific management, fordi at det var på mange måder et system, som nok gjorde arbejdet meget mere effektivt og rationaliserede det, men hvor man også begyndte at undre sig over, kan vi ikke mere betragte mennesker ud fra deres sociale behov og deres emotionelle behov? Kan vi ikke sørge for at integrere dem i nogle grupper på arbejdspladsen? Så omkring starten af 1920'erne, der kommer der sådan en helt gruppetænkning frem, en fællesskabstænkning, hvor vi inden for organisations- og ledelsestænkningen bliver befrugtet af socialpsykologien af den psykologi, som interesserer sig for, hvordan forskellige grupper harmonerer med hinanden, virker i forhold til hinanden, og hvordan individet kan indgå i en gruppe. Så der kommer altså en normativ retorik ind, en normativ strømning, som siger, at industrien er god, og lederskabet i industrien er god, ikke bare fordi, at den tjener individer, men fordi, at de kan blive integreret i et fællesskab. En af hovedpersonerne i, i, Human Relations, Elton Mayo, en australsk industripsykolog, siger lige frem, at den moderne industri var med til at ødelægge samfundet. Den gjorde folk fremmedgjorte fra det nye hjem, som de sådan set havde virksomheden, og forsøgte at sige, hvordan kan vi gøre det her på en bedre, mere human måde, mere social ansvarlig måde. Så der kommer en modreaktion mod øh, scientific management på det her tidspunkt. Så skifter vi igen over mod noget, man kunne kalde for systemrationalisme. Igen bliver man optaget af, hvordan kan vi lave det mest effektive, optimale organisationssystem. Man bliver inspireret af nogle tidlige computere, man bliver inspireret af nye teknologiske landvindinger, som det senere kommer til at vise sig ved, at vi kommer på månen og forskellige andre ting som øh, operationsforskning og logistikteknikker øh, glider ind i den her systemrationalisme. Og man fokuserer altså igen på, hvordan kan vi lave øh, et rationelt planlagt organisationssystem. Og det minder på mange måder af ting, der kommer fra Scientific Management. Omkring 1980, og man skal sige omkring med de her tal, sker der et skift igen. Vi kommer over mod organisationskultur, som bliver den helt store metafor og den helt store tendens inden for organisations- og ledelsesteorierne. Det er sådan, at på det her tidspunkt begynder amerikanerne blandt andet at se, at japanerne overhaler dem på konkurrence og effektivitet. Og de spørger sig selv, jamen vi har jo sådan cirka den samme teknologi, så hvad er det, japanerne har, som vi ikke har? Jo. Det er en særlig form for kultur, en særlig form for korpsånd. Hjemme i Danmark er der eksempler på erhvervsledere, som foreslår i dagbladene, at vi skal til at synge på arbejdspladsen om morgenen, for at vi kan få den rette korpsånd, fordi kultur er nu det, der skal fremme produktiviteten, og ikke så meget ham her ingeniøren, som bliver ved med at rationalisere, se på, hvordan vi kan effektivisere arbejdsprocessen. Nej, vi skal have mere gejst, og så osv., alle de her ting, som er centrale for den normative retorik, som vi altså genfinder på det her tidspunkt. Omkring 92 igen, omkring 92 kommer der et nyt studie, som siger, at i dag er vi faktisk på vej, har vi bevæget os ind mod en rationel retorik med sådan noget som øh, business process reengineering hedder det, øh, lean management just in time, forskellige systemer, som handler om at rationalisere, effektivisere, outsource og øh, osv., og, og som er blevet meget fremherskende øh, i takt med den økonomiske globalisering. Så nu er den rationelle retorik igen i højsædet. Det er nogle hovedtendenser, så det betyder ikke, at, at de andre, øh, den anden retorikform forsvinder. Og i dag ser vi rigtig mange populære ledelsesbøger, der handler om at skabe community, team spirit og skabe det store fællesskab, som arbejder sammen mod et fælles mål. Så det er ikke sådan, at det ene afløser det andet. Mange vil også sige, at vi faktisk har nye ledelsesteorier, som går meget tæt ind på at sige, at den enkelte, det enkelte persons fællesskabsfølelse og. Øh, engagement og passion og sådan noget er meget vigtigt for virksomheden, så det er ikke sort og hvidt. Lad os prøve at afrunde her. Vi kan så altså se, at hvordan er magten blevet legitimeret, hvordan er den blevet fastholdt i det 20. århundredes USA? Ja, der har været en slags pendulbevægelse mellem den rationelle og den normative retorik. I nogle perioder har vi fokuseret mest på egen nytte, i andre perioder har vi fokuseret mest på fællesskabet. I nogle perioder har lederen skulle være en, der rationaliserer arbejdsprocesser. I andre perioder har hovedvægten været på en, der kunne skabe fællesskab og samhørighed. Og faktisk viser det sig, at der er en sammenhæng mellem de her pendulbevægelser og økonomiske konjunkturer, sådan er de perioder med lavkonjunktur. Der har man faktisk haft en normativ retorik, og forsøgt at fokusere på, at vi kunne skabe mere motivation ved at fokusere på menneskelige relationer og på fællesskabsfølelser i industrien, hvorimod i høj højkonjunkturperioder har man været optaget mere af teknologi, rationalitet og nytte. På den måde kan man se, at historien har udviklet sig. Det betyder som sagt ikke, at den ene retorikform sådan afløser den anden. Men det er et forsøg på at give et slags overblik, en fornemmelse for, hvordan magten er blevet legitimeret inden for industrien i det moderne USA.